Danse Morten. Vi laver team til det der... Danse Morten. Vi skulle starte alle sammen. Inden vi starter, skulle vi lige starte med en linje. Akvavit. Ja, aldrig for nok en linje. Inden der, så siger vi lige skål. Nej, vi ikke få noget mere. Skål! Vi er Brøndby! Nu står han i en time. Marmelade, hvad så? Er det rigtig blank marmelade? Det er remoulade! Fuck. Hjælp rammer kraftbakken. Det er hjælp, han til... Mads! Er du her? Alfred! Han ser på gildet ud i hovedet! Okay, stå nu, Anders. Stå nu. Det er en godt budskifte. Jens, der rører bare lidt på en. Ja! Jens, du rammer en gang. Ej, hvordan er den fører? Hvad kan jeg spørge? Jeg rammer hver gang, mand! Tag væk. Vi er begge to rører bare i hovedet. Jeg er krampe! Jens, brug hænderne! Det hjælper os! Lad os se, hvem der vandt. Kom nu. Ej, wow, de lægger. Jens vandt! Yes! Kom her. Hvem er vi? Hugger! Hvor du laver den også? Kom her, hvad laver du den? Hvem er du? Pakke crew. Hvem er vi? Pakke crew. Pakke crew. Jeg er fra India. Hvem er vi? Pakke crew. Bollywood. Lad os skåle. Lad os skåle på en god øl. Jeg skål på, at Andreas Eisen skal være knap så aggressiv. Ja. Lad os skåle. Jeg er glad for, at jeg er på hold med ham. Du som er i himlen. Han er så positiv. Og det er så mig og... Jeg skyder for han ser muligheder. Luk røv. Ligesom vi tror på. Som Gud selv vil sige det. Ja. Luk røv. Luk røv! Shut the fuck up. Ligesom vi tror på, ikke? Det er skål. Skål. Den er ikke tømt endnu. Fundet. Ej,